For ikke så farlig længe siden blev jeg kontaktet af Sofienholm Kunsthal. De var på udkig efter et Pegasus-teater. Det er nemlig sådan, at familien Aller, som er udgiveren bag Pegasus-teateret, faktisk boede på Sofienholm i en lang årrække, og blandt andet da ideen til Pegasus-teateret blev undfanget. Så derfor kunne man vel kalde det her for et slags find et gammelt Pegasus-teater og bringe det hjem til Sofienholm-projekt. Og det satte jeg mig for at prøve. Og ret beset, så lykkedes det. På et pulterkammer i Indre By, helt inden bagerste hjørne, bag alt muligt, hervet, støvet, i tu med manglende dele, men ikke desto mindre, det var et Pegasus-teater. Og til med et af dem, der blev bygget efter en af de allerførste arbejdstegninger, som Aller udgav i 41. Og det er det, denne her video handler om. Men først, min ven, skal du lige have lidt historie. Det hele starter med ham her, Carl Aller. Carl blev født i midten af 1800-tallet. Som 14-årig går han i lære som litograf, og 10 år efter opfinder han fotolitografiet. En opfindelse, der giver ham det ørstedske opfinderlegat. Få år efter etablerer han Carl Allers etablissement, som i dag er bedre kendt som Aller Media, der udgiver snart sagt alle Nordens ugeblade. I 1883 flytter familien Aller ind på Sofienholm. Og her bliver de faktisk boende i rigtig mange år. Faktisk helt til 60'erne, hvor Kunsthal Sofienholm overtager. Det er altså også her, de bor, dengang Pegasus-teatret udkom. Det sker i 1941. Imidlertid er den byggevejledning, som følger med det første Pegasus-teater, så besværlig, at Aller bliver udsat for en ren shitstorm af kritik fra folk, der er gået død i det. Derfor, og måske især for at tækkes det senere julesalg, udgiver de en lidt lettere udgave af teatret at bygge. Faktisk kan man i familiejournalen op mod jul læse følgende lille notits. Til alle disse bekymrede fædre har vi i dag en glædelig nyhed. Man kan fra nu af få vores modelteater fuldt færdig som samlesæt, og det endda i to udførelser. En med flat proscenium og en med plastisk proscenium. Som jeg allerede har nævnt, lykkedes det mig faktisk at finde et Pegasus-teater på et pulterkammer i København. Og det er faktisk bygget efter den allerførste byggevejledning. Jeg kan se på målene, de passer fuldstændig nøjagtigt. Og det er så det, jeg skal til at sætte i stand. Here we go. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. Charleston was once the rage, uh-huh. History has banned that stage, uh-huh. The mini skirts, the current thing, uh-huh. Teeny bopper is our newborn king, uh-huh. And the beat goes on, the beat goes on. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. Grocery stores are supermarkets.